Ja, og vi vil gerne udføre beviset for arealfunktionen. Arealfunktionen angiver arealet under kurven for funktionen f af x fra grænsen a til x, som altså er det her areal. Og sætningen vi gerne vil bevise lyder: hvis funktionen f af x er kontinuer, så er arealet funktionen a af x differentiabel, og der gælder at a mærke af x er lig f af x. Altså at a x er en stamfunktion til f af x. Og det vi vil bevise, det er, at vi finder ud af, hvordan vi regner arealet under kurven for f af x. Og for at overhovedet kunne bevise det, skal vi altså først antage, at f af x, som er den her linje, er kontinuert. Og det vi vil finde ud af her, det er, at arealet, som er det røde skraveret, og det finder vi simpelthen ud af, hvad vi siger, det kalder vi så delta a, og der kan vi så sige, delta a lige med det orange stribet herinde, som er, og det er så det lige med det store, som er det grønne herinde. Og samlet hedder ligningen delta a lige med a x plus delta x lige med a af x. Og der bliver jeg lige nødt til at rette mig selv før, den kommer naturligvis til at lyde følgende: delta a lige med a af x plus delta x minus a af x. Og det er selvfølgelig stadig det røde delta a, vi er interesseret i. Og det er det røde, som sagt, vi gerne vil finde ud af. Og for at finde ud af det røde, så kan vi så starte med at finde ud af det lille a, som er herop til dertil. Og den hedder så f af x gange delta x. Og vi kan finde ud af det grønne område, som går helt herop til. Og den hedder f af x plus delta x gange delta x. Og skal vi så se, at det lille a er mindre eller lige med det røde, og det grønne er lige med eller større end det røde. Og den nye ligning kommer så til at hedde følgende: f af x gange delta x er lige med eller mindre end delta x, som er lige med eller mindre end f af x plus delta x gange delta x. Så har vi et lille smart trick her, hvor vi dividerer igennem med delta x. På hver side. Og så får vi så den nye ligning: f af x er mindre end eller lige med delta a over delta x, som er mindre end eller lige med f og x plus delta x. Ja, og så har vi så delta a over delta x, som svarer til a i x'ene plus delta x minus a i x'ene over delta x. Og det sætter vi så ind her på i den foregående funktion, så den hedder ligning. Ja. Så den så hedder f af x er mindre end eller lige med a i x'ene plus delta x minus a i x over delta x, som er mindre end eller lige med f af x plus delta x. Herefter så tager vi så grænseværdien for delta x mod 0 på alle sider af ulighedstegnet. Og vi starter med den førhen lille a, som så nu hedder f af x går mod f af x for delta x er lige med 0, da f af x ikke ligesom kan blive mindre end hvad den allerede er. Så den førhen grønne, den hedder så f af x plus delta x går mod f af x for delta x går mod 0. Og der bliver den altså så mindre, fordi det er, at den bliver mindre. Og så den sidste, der har vi så a af x plus delta x minus a af x over delta x går hen og bliver a mærke af x, fordi delta x mod 0, så den bliver ligesom presset sammen der. Ja. Ja, og det fører så videre til, at vi har f af x, som er mindre end eller lige med a mærke af x, som er mindre end eller lige med f af x. Antager vi eksempelvis, at vi har to tal på hver side af a mærke af x, vil det hedde 2, som er mindre end eller lige med a mærke af x, som er mindre end eller lige med 2. Og derfor det vil så betyde, at a mærke af x vil være 2. Og derfor nej, det giver ikke nogen mening. Ja, og det fører så videre til, at vi har f af x, som er mindre end eller lige med a mærke af x, som er mindre end eller lige med f af x. Og da det er det samme på hver side af a mærke af x, betyder det så, at a mærke af x er lige med f af x.